Hej, velkommen til, eller vi skal kigge lidt på væskebehovsberegning, så I kan tage en beregning med omkring væskebehov, hvad det er, I skal til eksamen og lige lære at regne personers væskebehov ud. Så, når vi kigger på væskebehov, så ligger jeres behov og mit væskebehov mellem 30-40 ml per kilo kropsvægt. Så, når vi har en borger, der vejer 80 kilo, så vil vi så gange 30 milliliter gange med 80. Fordi det er jo, hvad borgeren vejer, så vi lige skal ud kilo. Og så vil det så give, i det her tilfælde, 2400 milliliter væske, der skal indtages for dagen. Der er så nogle ting, vi skal holde øje med, når det er, vi regner væskebehov ud. Fordi jeres borger skal ikke drikke 2400, da vi får 300 ml dagligt væske fra cellernes respirationsproces, og vi indtager ca. 700 ml fra kosten. Så vi skal faktisk trække de 300 ml og 700 ml fra det behov, vi har her. Så det vil jo så sige 300 plus 700, det giver 1000. Så vi trækker 1000 fra det her. Minus med 1000. Og det giver så 1400 milliliter. Det er det væskebehov, en borger på 80 kilo har om dagen. Vi skal så holde øje ved noget. Hvis nu borgeren har feber, så stiger væskebehovet også. Og det gør det via, at kroppen sveder og skal udskille nogle væsker. Så har vi en regel, der hedder, at ved feber, så er det så 300 ml per grad over 37. Så når vores borger har feber på 39 i feber, så er det 39 grader i feber, så er det så 600 ml ekstra. Det plusser vi så med vores 1400 ml. Plus 1400. Og det giver så 2000 ml væske. Skal jeg ikke regne det om til liter egentlig? Skal jeg ikke gøre det? Jo, det tænker jeg. Ja. Jeg klipper bare ud, ikke så? Jo. Nu er det måske lidt svært at regne en milliliter for, hvor meget er det. Så vi kan jo tage det op og lave det op til liter, så det bliver lidt nemmere for jer. 1 milliliter. Amalie. Start forfra med den, så du starter med at sige, at det er nemmere at regne i liter end i milliliter, og så sige, at der går 1000 milliliter på 1 liter. Ja. Ja. Så nu står der 2000 milliliter. Det er noget nemmere for jer at regne i liter, når det kommer til borgers væskebehov. Og der går 1000 milliliter for 1 liter. Så, når vi så skal regne de 2000 om til milliliter, sætter mig lige, så har vi jo 2000 her. Er det ikke lige stille? Vi kan jo ikke stille op som brøk, jo. Mm-hmm. Kan jeg? Mm-hmm. 2000 divideret med 1000. Ja. Så vi har jo de 2000 milliliter, og så skal vi have gjort det til liter, så vi kan skrive 1000 hernede. Sådan. Så dividerer vi det, og det bliver jo så til 2 liter vand eller væske per døgn.